Hej og velkommen til Minecraft Let's Play med Albert. Og vi er lige gang med at lave vores hus nede i jorden. Det er inde på Shabab, Jørger, Armin, Productions. Husk at sætte IP. Jeg sætter IP ind i beskrivelsen. Men man kan ikke høre det, Albert. Det kan man ikke jo. Jeg har den jo i øret. Og det er vores hus indtil videre. Og hvis de kommer ind, så dræber vi jer bare. Så er vi. Hvordan finder jeg ud, hvad IP'en er nu, det ved jeg godt. Og jeg ved ikke, hvor lang tid de her episoder bliver. 10 minutter eller sådan noget. Skal det ikke bare blive det? Og det. Det bliver bare 10 minutter der. Har du hørt den der nye sang, Albert? Okay. Får lige vent 2 sekunder her. Så lukker vi neden her, så det ikke lægger så meget. Ja. Det bliver cirka omkring sådan 10 minutter eller sådan noget. Jeg er lige i gang med at hugge til ham. Jeg tror i morgen, jeg ved hvorfor gør den egentlig det der. Albert. Det der med at de fjerner der ting der. Så man ikke kan, så de kommer tilbage igen. Jeg tror det fjerner sig igen. Tror du ikke? Ellers er det fandme træls. Så I kan bare komme ind og spille på Armin. Der er mega mange der spiller. Lige nu er der omkring 80 med eller sådan noget. Og det er sådan noget, okay, den er halv 11 eller sådan noget, cirka 20 år, 10. Så der er altid nogen på. Ej, hvor du røg forbindelsen. Fuck, hvor lol. Der røg forbindelsen lige til serveren. Jeg går lige på det igen. Se, det hedder Shababcraft. Det kan I lige se. Og I må gerne følge mig på Twitch og Instagram. Jeg skal have lavet sådan en med Facebook, Albert. Ja. Ej, når jeg er rundet 100 stop, så gør vi det. Okay, dreng. Se, så står det deroppe i hjørnet, det fatter jeg ikke. Okay, du har sgu allerede lavet farmen, Albert. Der er allerede kommet noget. Jeg har lige hugget det. Så planter jeg lige. Det var færdigt. Det var færdigt. Okay, så jeg så det lige igen så. Ja. Men Albert, hvordan kan man godt sige, du kan høre det? At de kan høre dig? Nå. Så nu kan de godt høre det, tror jeg, Albert. Hvad? Ja, jeg vidste det ikke lige. Okay, nu. Ja. Nu er Albert med. Okay, lad os prøve at se. Fandt over at hente dem der. Ja, og det, som sagt, det er jo Armin, der har lavet den her. Og der er mange regler inde på den her server og sådan noget. Man må ikke lave reklame og sådan noget. Men må man ikke gøre det op til Albert, tror du? Jo, det gør det er der mange, der gør. Nej. Hvor lang tid tager det at uploade sådan en video på 10 minutter, Albert? Det kommer over ikke på, hvor langt eller på nogle internet, du har. Vi har okay god internet. Jeg tror, det ikke tager så langt. Det tog sådan 2 minutter at downloade Minecraft. Er det ikke okay hurtigt? Hvor lang tid tog det dig at downloade Minecraft? Det er ikke langt, det siger jeg dig. Måske 2 minutter måske. Det tog det også i mig, cirka.
Det bliver fandme ikke så lang, det tager ikke så lang tid. Fanden gider den der blok bare væk. Jeg tror, vi skal bruge jern. Tror du ikke? Nej, så vil den være bare... Jeg prøver lige... What? Der kom fyrmeri. Ja, jeg prøver lige at disconnecte på serveren. Hvad betyder det, Albert? Jeg ved det ikke, det slipper så meget. Jeg prøver lige at se, om jeg kan fjerne den. Men åben, vi må gerne optage, selvom vi ikke snakker som årsag. Ja. Hvad laver du? Jeg prøver at hugge den. Jeg bygger bare, hvis du stadigvæk du ikke er på, eller sådan noget. Ja, Eller omvendt. er du faktisk... Du må lige sige den, du må sige den, du har taget. Jeg har sat den. Det skal jeg over. Hvor langt? Nå. Hvordan? Og kan det godt være, at de må være med, Albert? Hvad? Nogle af dem. Hvis der er nogen, der gerne vil være med. Nej, det skal man nogen, vi kender. Ja. Så, hvis vi ikke kender jer, så må I gerne. Hvis vi kender jer, så må I gerne være med. Men som sagt, det er inde på armen. Okay, vi skal finde noget jern eller sådan noget. Fordi ellers så synes jeg, hvor lang tid der er gået. Der er gået 6 minutter omkring der. Hvor bliver det gemt hen, tror du så? Det vil jeg gemme den ene meget, hvis der er vand. Nå, okay, ja. Det her, det er et let's play. Men hvad skal vi lave nu? Pas. Lige nu, det ved jeg faktisk ikke. Okay, vi skal lave glas, Albert. Det skal jeg. Det er sten, at det skal være færdigt. Sten. Ja, det er jeg jo gang med at... Hvad fanden laver du? Nå, vi skal også lave væggene i dag. Skal vi begynde i næste? Jo. Okay, drenge, i næste episode, der laver vi væggene. Og det bliver så... Ja, vi optager sådan i træk her. Ja, det går vi. Ja, det tror jeg også, det er Hvad? sådan. Jeg optager også. Okay, Albert, nu har jeg gjort det der med stenene. Okay, vi siger bare, at den her episode den er færdig nu, fordi så er den lang nok. Det er om 6 minutter. Eller 4 minutter. Okay. Jeg må spille klokken 10:30, Albert. Det er jo lidt. Åbenbart. Okay, jeg filmer lige den sidste episode her.